Nå, jeg skal vise i praksis, hvordan sessionslogningen virker, og give jer et billede af, hvor mange sessioner der egentlig er tale om. Så det jeg gør nu her, det er, at jeg vil overvåge antal sessioner på min maskine lige her, og kun den her maskine. Og det gør jeg med et program, der hedder TCP Flow. Hvis vi lige kigger først, så kan vi se, nu har jeg kørt lige før. Så TCP Flow-programmet, det gemmer en fil for hver enkelt session, så det strikker pakkerne sammen og gemmer sessionen i en fil. Så hver af de filer, vi har her, sådan en tilfældig fil her, den indeholder alle de data, der har været i den pågældende session mellem de her to IP-adresser. Det er ikke så interessant lige nu. Det er lykkeligvis ikke det, som staten beder om endnu da. Så det her, det vil svare til en total overvågning eller en decideret aflytning af forbindelsen, kan man sige. Det, der er interessant her, det er den lille fil, der hedder report.xml. Den indeholder nemlig de metadata, som staten gerne vil have. Så hvis vi lige kigger i den først, så kan vi se her, vi har lige noget indledende bla bla. Det er ikke så interessant, men hernede, der har vi så data for hver enkelt session. Og man kan sige, metadata, det er faktisk det, der ligger herinde. Så vi har en start time, så starttidspunktet for sessionen, vi har en end time, det er sluttidspunktet for den pågældende session. Vi har en source IP-adresse, altså en afsender, og vi har en destination, så det her, det er min computer, der har modtaget noget ud fra det store onde internet. MAC-adresserne skal bare se bort fra, det beder staten ikke om. Og så har vi mange pakker, der er blevet sendt, hvilken port blev sendt fra, og hvilken port blev der sendt til, og hvad er det for en trafiktype. Og vi har her file size, det er størrelsen af trafikken. Så det her, det er sådan set alle de informationer, som staten de gerne vil have fra os. Jeg sletter lige her, så vi lige kan begynde på en frisk. Sådan der, så kigger vi herinde. Der er ikke noget i det her directory. Så lad os prøve at starte. Nu skal vi se, hvordan den er der. Nu står vi og lytter efter sessioner på min maskine. Og vi kan lige kigge herover. Der er ikke kommet nogen. Vi kan se, at den har genereret rapportfilen, men der er ikke kommet noget fil endnu, fordi der er ikke nogen session på den her maskine lige nu. Den står ikke og laver noget. Selv når jeg bare sidder og snakker med jer og ikke laver noget osv., så er den en gang imellem. Der kommer for eksempel, der vil der komme nogle sessioner. Det er simpelthen operativsystemet, der står og laver lidt i baggrunden, som det nu laver. Så det kan jeg ikke helt forhindre. Det skal I bare se bort fra. Det vil være relativt let. Der kan fx være en mail-app eller et eller andet lignende, der står i baggrunden og tjekker, om der er kommet nye mails eller et eller andet lignende. Så det er sådan, det er. Fint. Så det jeg gør nu, det er, at jeg en gang i sekundet vil jeg liste alle filer i directoryet. Og jeg er ikke interesseret i at se filerne, men jeg er interesseret i at tælle, hvor mange der er. Det gør jeg på den her måde. Så lige nu, nu var der lige to filer, der var report og alert, det som var bare to filer, så det skal lige trække fra. Så lige nu har jeg talt 3 sessioner. Så den står her, og den laver ikke rigtig noget. Stille og roligt. Så lad os prøve at se, hvad der sker, hvis det er sådan, at vi nu går på det store onde internet. Så jeg starter min browser op. Og der kan I se bare det, at jeg starter min browser op. Jeg har ikke engang tilgået nogle hjemmesider endnu, anden min startside, som er Google. Det genererede 60 sessions. Der står stadig, at tæller lidt. Lad os gå ind på nogle hjemmesider. Vi skal selvfølgelig ind på Computer World. Lad os gå ind på Ekstrabladet. Lad os gå ind på Baby Times. Lad os gå ind på Jyllandsposten. Lad os gå ind på Facebook. Vi er internationale her i huset, så vi går der lige ind på CNN. Så vi har nu Så nu er vi inde på en række sider, som I kan se. Og det her, det svarer vel meget godt til sådan en gennemsnitlig, lad mig lige se, hvad der sker rundt i verden, seance, som jeg i hvert fald for mit vedkommende har ganske mange af i løbet af en dag. Og det har genereret tæt på 800 sessioner. Den står stadig og tæller, stille og roligt.
Så skal vi sige sådan et skud sådan 700-800 sessioner, bare for sådan lige 2 minutters, lad os lige se, hvad der sker. Og nu er jeg ikke engang gået ind og læse nogle artikler. Hvis det er sådan, jeg går videre ind og læser artikler, så kan I se, der røg lige yderligere 30 sessioner oveni og så videre. Så det løber hurtigt op. Altså skuddet på 25.000 sessioner per person per dag, det er slet ikke skudt ved siden af, for mit vedkommende er det nok også skudt ret lavt. Men sådan som gennemsnit for danskerne som helhed, så tror jeg ikke, det er helt sådan. Det er når jeg ikke gør noget for at beskytte mig. Hvis jeg nu siger, at det rager simpelthen ikke staten, hvad jeg surfer på, det rager ikke staten, jamen så lad mig lukke min browser ned. Og så lad os lige afbryde den her og slette filerne en gang til. Så kan I se over sådan i 0 igen. Så starter vi lige igen. Så har vi de 3 filer, vi snakkede om før, så der er stadig 0 sessions. Ikke? Og så lad os starte en alternativ browser. Den her browser, den har nu forhandlet en forbindelse til Tor-netværket. Og det vil sige, at det kostede et par sessions, og lige nu er der en session aktiv ud mod Tor-netværket. Det er den trafik, der foregår igennem den session, det er krypteret, så man har ingen mulighed for at se noget som helst. Det eneste, man kan se, det er, at jeg går på Tor-netværket nu. Det, I ser her, det er noget, der sker i baggrunden for computeren. Det har ikke noget med det her at gøre. Men lad os prøve at lave den samme øvelse. Så vi skal ind og læse Computer World. Vi skal ind og læse Ekstrabladet. Der er 2 spændende ting her, I kan se. For det første så kan I se, at antallet af sessioner tæller ikke op. Og det er ikke fordi, at sessionerne de ikke er der. Men det er fordi, alle de sessioner de er nu enkapsuleret inde i den VPN-tunnel, som jeg laver ud med Tor-netværket. Min ISP full rate, de vil være i stand til at se de der 11 sessioner og intet mere. Og dermed staten vil være i stand til at se de her sessioner og intet mere. Der var en anden ting, I kan være opmærksom på, og det er, at det er en lille smule langsomt i forhold til før. Det er en af priserne ved at benytte Tor-netværket. Det skal man selvfølgelig være opmærksom på, at nu ved jeg ikke lige, hvorfor den er så langsom. De andre, de læser ind. Men det koster lidt på ydelsen at gå igennem Tor-netværket. Så det skal man leve med. Vi kan jo prøve, for eksempel, hvis jeg nu lige skal illustrere min pointe, så lad os gå ind og sige, at vi er interesseret i Ubuntu. Og vi ser stadigvæk, der sker ikke noget der. Lad os se. Hvordan kan jeg se det? Det kan jeg se der. Den burde være i gang, og det kan I se. Jeg endte med 2 megabytes per sekund, så der ryger masser af data igennem. Og der kan I sådan set også se, det er jo ikke fordi, at vi ikke kan have ydelse igennem Tor-netværket. Det skal lige siges, at min egen forbindelse er det er omkring 30-35 megabit eller sådan noget, jeg har downstream. Så det her, det er sådan set okay. Jeg ved ikke lige, hvorfor BT ikke vil læse ind, der gik lige et eller andet galt. Jeg prøver at bede lige om at læse ind igen. Kom så, BT. Nå, okay, der var lige et eller andet flag næste der. 21 sessions, kan I huske før, hvor vi var på 800? Jeg vil lige benytte lejligheden til at fortælle lidt mere om Tor-browseren, og hvad det er, der er specielt ved Tor-browseren, og som gør det sådan, at man kan skjule sin identitet. Hvis nu tager først den her, det er en Chrome-browser, det er min ganske almindelige browser, og så prøver at sige iplocation.net. Så spørger jeg en hjemmeside ude på internettet, hvor kommer jeg fra? Og den hjemmeside fortæller, at jeg kommer fra IP-adressen 90 185 177 35. Og det er ganske rigtigt min hjemme-IP-adresse. Jeg kommer fra Danmark. Min ISP er Full Rate AS, og det er også korrekt. Hvis du nu prøver at gøre det samme fra Tor-browseren, som er præcis kører på den samme maskine osv.,
Så kan vi se, at i det her tilfælde, der kommer jeg faktisk lige pludselig ikke fra den IP-adresse. Jeg kommer fra en anden IP-adresse, 62.149.25.15. Det er en IP-adresse fra Ukraine, og den IP-adresse er ejet af en eller anden organisation her, som jeg ikke ved, hvem er, Kolokol. Og det vil sige, at modtageren af min trafik kan lige pludselig ikke se, hvem afsenderen er. Jeg skjuler dermed min reelle IP-adresse. Og det er faktisk mere smart end det, fordi at, hvis vi nu kigger lige heroppe i Tor-browseren, så kan vi faktisk se Ukraine 62.149.25.15. Det er også det, der står her. Det er den adresse, jeg kommer fra. Men der, hvor jeg kommer ind i nettet, det er faktisk i Schweiz. Så fra min computer her, der går trafikken til Schweiz, så springer den over Tyskland og kommer ud i Ukraine. Så modtagerne af min trafik, for dem vil det se ud som om, det er sådan, at jeg kommer fra Ukraine. Og hvis der var nogen, der lyttede på afsendersiden, det er sådan set det, som staten kan, og min ISP Fullback kan, så vil det for dem se ud som om, at det er sådan, at jeg snakker med en server i Schweiz. Og det er tricket med en Tor-browser, og man kan jo vælge at sige, at nu vil jeg da ikke længere bo i Ukraine, jeg vil bo et andet sted. Så trykker vi lige der, og så venter vi lige lidt. Det tager lige lidt tid, man skal lige genforhandle forbindelsen. Nu kommer jeg så fra Rumænien, i stedet for Bukarest, fra Flokinet, kan jeg se. Det var en kort gennemgang, som alligevel blev lidt lang af, hvad det her går ud på. I kan læse lidt mere inde på min hjemmeside om, hvad præcis en session er, og hvordan en session er opbygget. Nordoteket.dk